Hoppe, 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 hoppe. Jeg er simpelthen blevet en hopdog. Ja, den joke, den sletter vi. Den er ret dårlig. Jeg har lært af Nufi, simpelthen. Men, ja, vi har fået ham mere. Jeg spiller ikke mere i dag dog. Han er lige udkommet i shoppen. By the way, hvis I skal have ham, kode kønne, så er jeg så bare super duper dejlig. Jeg spiller lidt med Saki og Nufi i dag, og det var ikke særlig længe. Jeg nåede at spille en time eller sådan noget. Det var ikke ret meget, fordi de har lige spillet lidt af Friday Fortnite også. De var ikke så friske på at spille så meget, så det blev ret længe. Men trods vi kun spillede en time, jeg døde og blev knocked igen og igen og igen og igen. Altså, jeg aldrig tror, jeg blev død dansk. Jeg tror, jeg død og blev knocked så mange gange inden for en time. Altså, det er helt vildt. Kæmpe det simpelthen. Ja. Men det var meget sjovt alligevel, så I får nogle klip af det her. Som sagt, kode køen i iShop'en, hvis I skal købe det her skin eller noget andet. Og så må jeg også godt like videoen og subscribe, hvis du allerede har gjort det. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Fordi det er sådan, at der er stadig en god chat. Over 50% faktisk, at det vil se mine videoer. I ikke subscribet. Og hvis I ikke har en kanal, eller sådan en bruger, så er det selvfølgelig fair nok. Men hvis du har, og du ser med, så subscribe lige, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Og også lige lave et like selvfølgelig. Det ved ikke engang, kan man det, hvis man ikke har en bruger? Kan man så like? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, jeg snakker alt for meget. Det keder jeg, fordi det bliver lidt kort video, så lang intro det går ikke. Men ja, lad os komme til videoen. Har I set reload time på alle våben, det de lavede om? Altså, nu er der meget stor forskel, om du har et gråt våben, eller om du har et guld våben. Det kan være op til et sekund forskel, halvanden sekund med nogle ting. Det er sgu meget fedt. Ja. Jeg så lige på Twitter, men det er jo igen. Ja, jeg skal bare reload. Det er jo sådan noget, der står på... Nej, men det er fedt, at man kan få et bedre våben. Ja, det er jo sådan noget, der bliver stået i patchnotesene, men ja. For damage-forskellen er jo ikke så stor igen på de forskellige våben. Nej, det er det. Og så giver de det upgrade stations også meget god mening. Ja. Jeg har jo gået ned en kort til grøn. Ja, okay. Vi skal prøve at sætte nogle bot traps op. Jeg så nogle i squad game. Jeg bare satte en random trap op, så lagde lidt loot på det, og så fik de helt bothold med den ene trap. What? Jeg så nogen, der begyndte at fiske efter folk. Det så også griner noget. Så bare, de brugte den der nye harpoon, og så prøvede at få dem ind i traps. Ja, det er rigtigt. Det så jeg Cypher jo. Man kan ikke opgå det at fiske sammen. Jeg mener også kønne, vi prøvede det faktisk. Gjorde vi det? Ja, det mener jeg. Ja, det kan jeg ikke huske. Det skal nok passe. I believe you. Ja, men hvis du ikke kan huske det, så det har vi nok ikke gjort. Det er nok rigtig nok. Fucking mutant hjerne. Det er blevet lidt skuffende egentlig, Køn, at du ikke er en del af det her squat. Nå, det er skin der. Skin squat. Ja, jeg er også skuffet for, at du kan købe busken, når det var, du var så. Jeg har lige siddet lidt ved det. Ej, det er vildt. Very unfortunate. Ja, det havde jeg så også regnet med på din side endnu. Jeg var skuffet. Du fik ikke noget stemme på den alt muligt. Ja, det burde man jo også bare gøre, ikke? Er i vejen? Nu skal du stoppe med at hoppe med den læge. Done boot! En helt hjørte. Han er en nok. Okay, han er med om det. Jeg tager ham lige om her. Wait. Oj, shit! Han skulle ikke være med til noget sjovt. Nej. 1, 2, 3, snipe. Øj, den gik igennem hovedet på. Lad os se det. Ja, han har ramt 100'erne. Han danser. Und habe pool i nos. Øj, det var en kæmpe sløbfisk, der kom fra min skærm der. Hold kæft, der var store. Tror jeg ikke. Den vil være så dejlig. Hvor fuck er den lige her nu? What the fuck? Hvor fanden kom han fra? Kæft, det fik jeg. Okay, jeg blev lige hovedet igen. Der er en, der kommer her med mig et eller andet sted. Hjælp! En nok. Tør stølse. Ja, jeg skal lige bruge en bandage. Han er tørstød. En stod ned hed. Oj! Er du kommet rumpe? Det er noget meget gennem til Emia, så. Det bliver sådan et open wrist, det her. Altså med fordel kunne man have siddet en lille smule til højre, bare for at have lidt mere kommer.
Men det er du altså, der er du store klunker. Det har jeg simpelthen. De største. Store dejlige klunker og nogle store og nogle. Store som... Vafler? Store dejlige vafler og nogle store og nogle. Og de dunker, de dunker. Store dejlige vafler. Præcis. I'm a sneaky motherfucker, am I yes? 1 har 1 HP. Han er knocked. En der også er knocked. En der ikke er noget skjort, han er noget. Ja, han har ramt mange gange. Han er rigtig low ham derinde. Der laver jeg lige, jeg laver et bowl call nu. Nu gør jeg det. Jeg tror han er alene. Okay. Og han er lige der. Altså use en bowl call. Han er ikke med skjold. Han har ramt 20 hvid. Der kommer nogen bag mig. Nej, der er nogen i en båd bag mig. Okay. Den. Laver lige noget bolt call. Det kan godt være det, han siger med. Det kan godt være det, er det faktisk. Du er simpelthen en bolt. Du er en bolt sniper. Han quickscope må lige ham der. Det er jo heldigt. Jeg er klar til at lige at smide halvdelen af. Og en bandage. Super. Okay, så bare lige smide halvdelen. Ja, det gør jeg. Der kommer en rim. Der kommer en! Det kan godt være, det bliver for vel til mig. Der gør scenen sgu kønne en scene. Oh my god. Nej. Vi mødes, boys. Okay. Vi mødes simpelthen i Salty. Der forhandler jeg lige, siger Weeping. jeg tror vi forhandler med, at vi kommer nok ikke ud af spørgsmålet. Nej, måske ikke. Så en der enten pusher mig bag for os. Han er skjold. Han er død. Kommer. Der er ikke nogen skud, der kommer ikke bag for hende. Ja, han er nok gået ind over. Hvorfor? Jeg vil have punet. Ja, der er to oven over os også. Der giver mig en shotgun. Det var så der ham. Over you! Så er tre mand heroppe, okay. Og for jeg prøver at død. Die! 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 Crouch? Så jeg skulle da ikke, når du åbner døren, mate. I'm getting down. Nå. Oh. Never mind. Okay. Jeg nåede ikke noget. Det var ligesom om, han havde læst den. Ja. Jeg har lige åbnet døren der. Det... Jeg sidder lidt og gav mig under en trappe under den. Nej, han fik den. Han har et HP om, ja. Hvis vi ikke vinder nu, ikke? Ja. Så synes jeg, vi alle sammen skal ud og have... Så skal vi have ens farver, ens ikon på, og så skal vi have... forskellige af de der. Ja. Som mig og Saki har. Nå, okay. Samme som mig, kvinde. Jeg har ikke den samme som dig, nej. Fedt! Fedt, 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 fedt. Så skal vi være et hold. Holdet. Alrighty. Jeg sad og ventede på det. Saki, where we land? Yes. Vi skal til Salty Springs. Jeg går bare ind for pickaxe. Jamen, det er nok også noget til. Han er skjold. Selvfølgelig er han skjold. Kommer tre mand. Så de laver den samme strategi. Tog du begge af jer? Ja, det var en fejl. Thank you. Det er Saki, jeg betaler hurtigt tilbage. I forhold til, ja, du lige har rebootet også, ikke? Åh, sådan. Det er til teamplayer. Der kan man bare se, hvor det kan betale sig ligesom at heal mig op i, eller live mig op igen. Den er noteret den der til næste gang. Tak. Så respawn du mig først igen, ikke? Det gør du jo altid alligevel. Jeg har kønnes kort ligger med lige lang stang, så jeg kun kan nå en af dem. Tak. Godt lige. Okay. Men det kan jo noget ændre sig. Jeg er til salg stadig. Ja, men det er det, jeg sidder og tænker. Jeg sidder og tænker, hvor er de minis hen? Jeg kommer. De kommer ved en pris, hvis der du bliver først, og jeg kun kan nå et kort, men det er din skud, det der. Okay, tak. Han spiser en stor fisk! Nej! Ikke en stor fisk! Svej sekunden, kønne, svej sekunden! Jeg går over Razor Luffy. Og det er uden point i bogen, vel at mærke. Blus på.
Det må give nogle point i Nufis bog, det der. Jamen, det er det. Det er min bog, der bliver pointgivet i. Er det nok den ene? Igen, min ven. Jeg opdager det aldrig. Jeg håber, jeg bliver opdaget. Jeg er ikke så trash som I er. Jeg tror måske, det er en 3-3. Men vi er enige igen. Men det er de også. Ja, ja. Det går, at de har kæmpe high ground, men det er lige meget. Jeg blev skammet af en zipline i går. Hvad er en danser? Kan man det på? Ja, ja, der er sådan, der er rigtig, der er en bug, hvor der man kan danse på dem. Han blev skudt efter, jeg tror ikke, de er på hold sammen. Oh. Stormen! It's go time! Han er der nu! Han er en dag, han er skjold tilbage. Ham i midten. So sneaky, so smart, so loyal. Stadig en derop. Der er en, der har masser af nades. Og der er en, der har knocked os. Okay. En arm 105 gold trooper. En nade op. Han blev knocked af fall damage. Du hader at se det. Ja, der er langt med. Det sidste er nede på Nufi. Han er hvid, jeg har armbøj. Det har jeg. Nej, lad mig lige få et kæft. Ding it! Der var en af os. Ja, yeah, det var dig. Men fed nok skærmet, vi kan sige på. Det må være dig. Jeg er ret sikker på, at der gik lige en sekund efter, jeg skød. Match stats. Ja. Jamen. Okay, den er bare mærkelig. Der står, jeg kun har gået 82 meter. Jeg har gået 51 meter. Ja. Det er sådan en normal dag i virkeligheden også. Jeg fik ham, jeg knockede der. Jeg har 0 kills, 0 assists, 0 revives, 0. Jeg har 2 damage til players. Sådan. Ja, lige lidt bedre end en faktisk.